Velkommen til videoserien Den Kristne Tro. I denne her serie videoer, der vil vi se på, hvad der er den kristne tros indhold, det vil sige, hvad det er, vi tror på som kristne. Det at tro er ikke noget, der er forbeholdt nogle bestemte mennesker, nogle religiøse eller kristne for den sags skyld. Det er vigtigt at gøre sig klart, at vi alle tror. Vi gør os alle forestillinger om og har tanker om de grundlæggende spørgsmål i livet. Hvor kommer vi fra? Hvorfor er vi her? Hvad er meningen med vores liv? Og hvor går vi hen? Er der en Gud? Hvad enten vi tror på, at der er en Gud, eller ej, så har vi jo en tro. Hvis der er en Gud, hvordan er han så? Og hvordan er vores forhold til ham? Hvad venter efter døden? Er det et tomt intet? Forsvinder vi bare? Eller er der et møde med Gud? Er der et regnskabsopgør? Er der en dom til frelse eller fortabelse? Himmel eller helvede? Vi har alle tanker om det. Forestillinger om det. En tro. Men tænk, om det var muligt at nå frem til vished. Tænk, om det var muligt at få klarhed over disse spørgsmål. Få et sandt svar. I år 625, der kom der en kristen munk til England. Paulinus hed han. Og han blev ført til en konge, kong Edwin, for at fortælle ham om den tro, han kom med. Han talte med kongen om Bibelens Gud og om Jesus som verdens frelser. Kongen lyttede, men han vidste ikke, om han turde åbne sig for det budskab, som kom her. Så var der en af hans rådgivere, der tog ordet. Det, som skete her, det foregik i kongens store tronsal. En stor bygning med dør i hver ende, og i midten var der et bål. Og denne rådgiver, han siger til kong Edwin, vores liv på jorden her, det kan jo sammenlignes med en lille spurv, der flyver ind i denne tronsal, igennem den ene dør, i den ene ende af hallen her. Den kommer ud fra vintermørket, der er stormende, der er koldt. Og så kommer den ind her, den er her kort, her lyst, her varmt, men den flyver hurtigt igennem tronsalen. Og så flyver den ud igen, igennem den anden dør, ud i mørket, og så den væk. Hvad der skete før, den fløj ind her, det ser vi ikke. Den er kun et kort øjeblik, og hvad der sker efterfølgende, det ser vi heller ikke. Netop sådan er menneskelivet, siger denne her rådgiver så. Hvad der går forud, ved vi ikke. Vi har en kort tid, ganske kort, så flyver vi væk, og hvad der venter, det ved vi ikke. Men hvis denne mand, denne munk, som nu er kommet her, hvis han kan fortælle os sandheden om de spørgsmål, så er han værd at lytte til. Kong Edwin lyttede til sin rådgiver. Og han hørte Paulinus fortælle om Gud. At Gud er der. Og han har åbenbaret sig ind i denne verden. At han har talt ind i denne her verden om sig selv. Om vores forhold til ham. Og at han har gjort mere end det. Han har sendt sin egen søn ind i verden for at frelse os. For der venter et regnskab efter døden. Der venter et møde med Gud. Der venter en dom til evig frelse eller evig fortabelse. Men det regnskab har Gud selv taget hånd om. Han har sendt sin søn, for at han skulle bære vores synder. Sone dem og fjerne dem, og derved give os fred med Gud nu, i livet, i døden og i dommen, ved Jesus.
I Bibelen har vi et vers, som ofte er blevet kaldt for den lille Bibel. Det bærer det navn, fordi det i en sum ganske kort og klart sammenfatter Bibelens helt centrale budskab. Verset er Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16. Der læser vi sådan her. Det er Jesus, der siger det. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er Bibelens helt centrale budskab i en sum. Det er det, som alt i Bibelen peger sammen imod og vil lede os hen til. I Bibelen taler Gud. Han taler, som jeg sagde det, om sig selv. Han taler om vores forhold til ham. Han taler om alt det, som vi gør os forestillinger om, og har en tro om, men ikke ved om på egen hånd. Han taler om, hvor vi kommer fra, hvor vi er på vej hen. Og han taler om, hvordan vi kan komme i et ret forhold til ham. Og alt i denne bog samler sig om en person, Jesus. Det evige liv, hører vi i Bibelen, det er at kende Gud og ham, som han har sendt, Jesus Kristus. Bibelen er en bog, der vil lede os til Jesus, og som i alt, hvad den siger, vil gøre ham stor for os som vores frelser. Nu skal vi i gang med en videoserie. Vi skal tale om den kristne tros indhold. Vi skal tale om alt det, som Gud har talt om i Bibelen. Og der er mange dele, men de har et centrum. Og centrum er en levende person, Jesus. Og det er utrolig vigtigt, at vi får det klart for os fra begyndelsen. Det ligger så nær for os at tænke, at det at være kristen, det er at tænke det rigtige, at mene det rigtige, at tro det rigtige. Og nu skal vi så også have en videoserie, hvor vi gennemgår alt det, man skal tænke og mene og tro rigtigt som kristen. Og hvis man tænker og mener og tror det, så er man vel kristen? Nej. At være kristen er at kende en levende person, Jesus. Jesus er opstået. Han lever i dag. Bibelen fortæller os, at han er lige så nær ved os, som skyggen er ved vores højre side. Jeg kan bede til Jesus nu. Og det evige liv, det er at kende ham. Det er at leve med ham og kaste sig på ham med sit liv og sin død og sin evighed. Og det gælder uanset hvor meget eller hvor lidt vi har forstået af Bibelen. Det gælder uanset hvordan vores liv har været, hvor vellykket eller mislykket det har været. Og det gælder uanset hvor mange fejl eller hvor få fejl vi ser hos os selv, hvor mange eller hvor få synder vi kender hos os selv. Det evige liv er at lære Jesus at kende og komme til ham med sin søn. Det er den herligste beskrivelse eller sammenfatning af, hvad den kristne tro er, som jeg kender. At tro, det er at komme til Jesus med sin søn. Og det, som vi nu skal i gang med denne videoserie, det tager sigte på det ene og leder os til Jesus. Så han bliver stor for os som vores frelser. Og vi glæder os over, at vi har fred med Gud og evigt liv ved ham. Det er videoseriens mål, for det er Bibelens mål. Vi skal høre endnu et par vers fra Johannes evangeliet, fra kapitel 5. Her taler Jesus til nogen, som var vældig optaget af Guds ord, som læste det dagligt og meget, og som gjorde det, fordi de var overbevist om, at Guds ord, det rummer det budskab, som kan give os evigt liv. Og Jesus siger, ja, det gør det. Men prøv at høre, hvad han så siger i den forbindelse. I gransker skrifterne, fordi I mener, at I har evigt liv i dem. Og netop de vidner om mig. Og dog vil I ikke komme til mig og få liv. Bibelen har et formål. At lede os til Jesus.
som vores frelser. Og den, som kommer til ham med sin søn og taler ud med ham, han er frelst, hun er frelst. Det er godt at komme i en kirke. Det er godt at komme, hvor der lyder en kristen forkyndelse. Det kan ikke overvurderes, for det er her, vi hører om Jesus, kommer til tro. Og alligevel er det vigtigt at understrege, at det er ikke det afgørende i sidste ende, for det er muligt for dig at komme i en kristen menighed, komme til Guds tjeneste. Det er muligt for dig at sidde der på bænken, uge efter uge, år efter år, og komme det rigtige sted, uden at du kommer til Jesus. Og omvendt, så er det muligt, at du er en af dem, som ikke kommer. I hvert fald ikke endnu. Også du, som sidder og ser det her. Ikke kommer i den kristne menighed. Men det er muligt for dig at komme til Jesus nu. Og så er du frelst. Jeg vil slutte med at fortælle om en oplevelse, som en af mine prædikantvenner havde. Han boede på det her tidspunkt i København. Han blev ringet op en aften. En mand, han ikke kendte. Og den her mand spurgte, om han ikke kunne komme ind og besøge ham. Og det mente han ikke, han kunne sige nej til. Så han fik en adresse inde på Vesterbro, og han kørte derind. Og det var et snusket kvarter og en snusket opgang. Og da manden åbnede døren, så kunne prædikanten lugte, at han havde drukket. Han lugte alkohol. Men han var fattet nok til at forklare prædikanten, hvad der var hans anliggende. Og hans anliggende var, at han ønskede, at prædikanten skulle komme ind og holde en andagt for ham. Sige noget godt til ham fra Bibelen om Jesus. Så det gjorde prædikanten. Han satte sig ned og åbnede Bibelen og sagde noget godt om Jesus. Og efterfølgende så foldede han sine hænder, og så bad han. Og han sluttede med at sige amen, og så åbnede han øjnene, og så han, at den her mand, han sad stadigvæk selv med foldede hænder og lukkede øjnene, og så bad denne mand. Kære Jesus, du ser, det er gået galt for mig igen. Jeg beder dig om, at du vil tilgive mig og tage imod mig, som jeg er. Amen. Og så sidder der en frelst mand inde på Vesterbro. Han kommer ikke i en kristen menighed endnu, men han kommer til Jesus. Og Jesus siger, den der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. At tro som kristen, det er at komme til Jesus med sin søn og tage ud med ham. Og bede ham om at tage mig og bære mig og frelse mig. Det er den kristne tro. Og det er det, som hele Bibelen vil lede os til. Det er det, som er formålet også med denne videoserie.